Hej, mit navn det er Nikolaj Ravn, og jeg befinder mig lige nu i det allersydligste Arizona i USA. Og det vil sige, at det I kan se derovre, det er faktisk Mexico. Så jeg bor ikke så langt væk fra Mexico, og det er helt sikkert det, som der har gjort mit ophold helt unikt. Det her med at nærmest at leve i to lande på samme tid og opleve to forskellige kulturer på en og samme tid. Så ja, da jeg kom herover, der troede jeg, at det derovre, altså Mexico, det ville være det værste og det hårdeste ved mit ophold. Men med tiden, så lærte jeg at elske det. Og lige nu, der er det det allerbedste, der kunne ske for mig, at jeg landede lige præcis her. Så ja, jeg vil råde jer til, at når I kommer ud på jeres ophold, så have et åbent sind og ikke tænke for meget på, hvad der kan gå galt. Men bare tænke på at få det bedste ud af det år, som I lever, fordi det går virkelig stærkt. Hej alle sammen, jeg hedder Selina, og lige nu er jeg på udveksling fra Brasilien. Inden udvekslingen var jeg meget indadvendt, men da Brasilien er et meget åbent land, har det helt klart gjort mig til en anden person. Under udvekslingen har jeg også lært, at selvom jeg ikke fik min første prioritet, så har Brasilien været et helt fantastisk land for mig, og det er helt klart hjemme nu. Så hvis nogen af jer derude har ikke har fået jeres første prioritet, så skal der helt klart komme noget godt ud af det. Hej alle sammen i Danmark. Hej Gunhild, jeg elsker dig. Og hej alle nye opkommende Rotary udvekslingsstudenter. Jeg er Clara, og jeg er lige nu i Sydafrika. Tusind gange tillykke med, at du for det første har valgt at blive udvekslingsstudent. For det andet, at du er blevet optaget. Og for det tredje, at det her det er det første step til a life-changing experience. At være udvekslingsstudent er noget af det bedste, du overhovedet kan gøre med dit liv. Så nyd det, og jeg håber, at I får det bedste år ever. Hej! Hej, jeg er Isabel, og jeg er i USA lige nu i delstaten New York. Jeg vil starte med at sige kæmpe tillykke til jer alle sammen. Det er et fantastisk eventyr, I skal ud på, og det begynder alt sammen lige nu. Det bliver et år, hvor der også kommer til at være udfordringer, og der kommer til at ske ting, som I overhovedet ikke havde forventet, eller overhovedet ikke har nogen mulighed for at forberede jer på. Men der kommer til at være så mange oplevelser, og I kommer til at skabe mange nye venskaber, og jeres værtsfamilier er fantastiske. Jeg er blevet mødt med åbne arme herovre, og hvis man bare har en positiv attitude og smiler og viser, at man gerne med det her, så skal det nok alt sammen gå rigtig godt. Jeg vil sige, nyd det til alle sammen. Sig ja til alle de muligheder, I får. Der kommer til at ske rigtig meget her i månederne op til. Så nyd det. Jeg kan sige nu halvvejs igennem mit år, at det er den bedste beslutning, jeg nogensinde har taget. Så held og lykke til alle sammen. Hej, mit navn er Anne, og jeg er i Australien lige for tiden, og jeg vil bare sige til jer, at det år, det går så stærkt, og jeg er så misundelig på, at I skal afsted næste år. Jeg vil gerne tage med jer, uanset hvorhen i verden I skal, for det vil I finde ud af, uanset hvor I skal hen i verden, uanset om I får jeres første prioritet, anden eller femte prioritet, så vil I bare synes, det er mega fedt, for at lære et nyt sprog, eller blive bedre til et sprog, I allerede kan, og I får gode venner over hele verden. Hvis bare I er åbne og gode kontakter det hele, bare være åbne og rart til alle mennesker, se om der er nogle anderledes mennesker, som måske vil blive jeres bedste venner, man ved jo aldrig, og så vil jeg bare sige, at I bliver nødt til at prøve det, altså lad være med at give op for tidligt, altså se hvad det er, og give det en chance, fordi det simpelthen, det er det fedeste år i jeres liv, og så går det rigtig stærkt, et år, det går som det her, jeg sker lige om lidt, og jeg synes det er så nederen, altså have et rigtig godt år, jeg er så misundelig på jer alle sammen. Hej alle kommende udvekslingsstudenter, mit navn er Karl, jeg er i Brasilien, jeg har et godt råd til jer. Hej. Først og fremmest stort tillykke med at være blevet valgt og at have valgt at repræsentere Danmark i jeres respektive værtslande næste år som en Rotary udvekslingsstudent. Jeg er Emilie, og lige i øjeblikket der befinder jeg mig i Nordkanada, hvor det stadigvæk er rigtig koldt, som I kan se. Der er sne overalt, og det er en sø derude bag ved mig, som der er helt frossen lige nu. Og det er altså slutningen af marts. Men jeg synes, at det er super sejt, at I alle sammen har mod på at rejse ud i den store hvide verden næste år. De er sikre på, at I ikke vil fortryde. Et udvekslingsår er sjovt, og det er oplevelsesrigt, og det er udfordrende. Men først og fremmest er det utrolig lærerigt, og du kommer til at udvikle dig utrolig meget som person. Du bliver mere selvstændig, og jeg kan forsikre dig om, at du bliver en ekspert i at håndtere problemer. Et udvekslingsår er fyldt med gode dage,
gode oplevelser, men der er også trælse dage. Ligesom jeg er sikker på, at I også oplever i Danmark lige nu. Men så er det jo fantastisk, at I får en masse gode nye venner, der hellere end gerne vil hjælpe jer igennem de trælse dage. Selvom der også er trælse dage, har jeg på intet tidspunkt fortrudt at blive en udvekslingsstudent. Og jeg er sikker på, at I heller ikke kommer til at fortryde det, fordi at tilbringe et år i et andet land, lære en masse nye mennesker at kende, og få venner fra alle mulige forskellige lande rundt omkring i verden, det er simpelthen for fedt. Så have et super fedt år. Og ja, det var alt her fra kolde Canada. Mange hilsner fra det kolde nord. Hej. Hej alle sammen. Stort tillykke med, at det er lige præcis jer, der er udvalgt til at repræsentere Danmark i et kommende værtsland. Det skal vi være stolte af. Jeg hedder Lisa, og befinder mig lige nu i Brasilien, lige omkring São Paulo by. Når I tager afsted på jeres rejse, så vil det blive et år med opture og en hel masse fede oplevelser. Og jeg skal bare sige ja til alt, hvad der er mulighed for at sige ja til. Det er det, I får de fedeste oplevelser af. Det er det, I bliver mest vældigt på. Og så der vil også komme nogle 30 dage, hvor I savner derhjemme. Der vil måske også komme nogle 30 perioder. Det som man kalder kulturchokket eventuelt. Det er så vigtigt, at I kæmper jer igennem det, og finder jeg ud på den anden side, så er I meget, meget stærkere som person. Så det lad mig tage hjem, blive i landet og kæmpe jer igennem det. Det er det bedste, man kan gøre. Og så, jamen, jeg har 3 måneder tilbage, og jeg er så utrolig misundelig på, at I skal afsted lige om lidt i juli eller august. Jeg ønsker, at jeg kunne tage afsted igen. Og jeg har sikkert hørt det rigtig mange gange, og jeg siger det gerne igen. Nyd det, nyd det, nyd det. Det er det vigtigste, man kan gøre. Tiden den flyver, og det går bare stærkt. I må have et rigtig godt år, når I kommer dertil. Og ja, jeg nyder det. Det bliver det fedeste hele jeres liv. Hej alle sammen, her er lige en hilsen fra Brasilien, hvor jeg lige nu står ved Foz do Iguaçu, en af verdens 7 vidunder. Mit råd til jer er, som I sikkert har hørt 1 million gange, først og fremmest at sige ja til alting. Også selvom det lyder lidt underligt og lyder sådan noget, I slet ikke har lyst til. Nogle gange så sker det, at det rent faktisk er rigtig, rigtig fedt. Andre gange sker det selvfølgelig også, at det er super kedeligt, men så har I oplevet det. Et andet råd er at nyde alle de sådan små ting i jeres hverdag. Det er ikke hver dag, man ender op ved at stå ved Foz do Iguaçu eller et eller andet kæmpe stort. Det er alle de små ting i hverdagen,